Alubygger. Sådan. Alubygger. En uddannelse med fremtid. Det kan blive din fremtid. Når du har besluttet dig til at blive alubygger og har fundet dig en praktikplads, vil du hurtigt opleve, at der i uddannelsen er et meget bredt samarbejde imellem alle ansatte. Fra teknikeren, der tilrettelægger de forskellige opgaver og laver arbejdsgrundlaget for det, der skal arbejdes med på værkstedet. Sammen med alubyggeren, der betjener maskinerne, bliver arbejdet gennemgået, så alle er klar over, hvordan arbejdet skal udføres. Nu er det alubyggeren, der betjener de forskellige moderne CNC-styrede maskiner. Han sørger for, at de rigtige profiler bliver forarbejdet. Det kræver stor akkuratesse og stor sans for nøjagtighed at betjene de moderne maskiner. Det er et arbejde, som skal udføres med stor omhu. Lige så vigtige er alubyggerne, der arbejder på samleværkstedet. Det er ham, der skal sikre, at alle emner bliver samlet rigtigt, og det færdige arbejde er helt i orden og klar til at blive kørt på byggepladsen. Som alubygger skal du også lære at færdes på en byggeplads. Her skal de elementer, der er lavet på værkstedet, monteres. Her lærer du at se på bygningstegninger og tage stilling til, hvordan elementerne bliver isat. Det er dig, der med de alufacader, du monterer, er med til at gøre en bygning smuk at se på og dejlig at opholde sig i. Her får du også lært, hvordan glas behandles og monteres. Moderne glas har i dag mange funktioner. Dem er det vigtigt at lære noget om. Sådan. Find en praktikplads og bliv en god alubygger. Og husk på, at du som uddannet alubygger har mange muligheder for videreuddannelser inden for byggebranchen. Du kan i øvrigt finde de godkendte virksomheder på praktikpladsen.dk.